skal huske at pege på tingene. Y-aksen på figuren viser pulsfrekvensen, altså pulsslag i minutter, og y-aksen viser tid i minutter, hvor lang tid træningen varer. Den første viser distancetræning, og der kan vi se, at pulsen den går hurtigt op, da man starter med at træne og holder sig oppe hele træningen. Så er der lang intervaltræning. Det er hvor at du har for eksempel 6 intervaller, hvor du først sådan får pulsen helt op, og så i pausen falder den, og så ny intervaltræning, hvor pulsen kommer helt op, og så pause, hvor den falder. Den sidste er kort intervaltræning, hvor det kun har 2 intervaller, og der gør det samme. Pulsen stiger op til næsten 200, og så falder i pausen og stiger igen. I alle grupperne har der været en fremgang på 5-7%. Jeg står ikke. Nå. Okay, på den her figur, der kan vi se på y-aksen er tid, før man bliver udmattet i minutter, og på x-aksen er procent af maksimal iltoptagelse. Vi kan se, at de trænede har længere tid til at træne i, før de bliver udmattet, end de ikke trænede eller utrænede. Den her figur viser så det procentvise energiforbrug ved anaerobe og aerobe processer. Og på x-aksen har vi tid, først i sekunder og bagefter minutter. Og på y-aksen har vi det procentvise energiforbrug. Hvis vi starter med de aerobe løbedistancer, eller ja, så viser den først, at man starter stille og roligt ud, men så ved omkring 30 sekunder, så kommer man op ved procenten. Den procentvise energiforbrug. Ja, procentvise energiforbrug. Og så når du er nået ved mange minutter, så er du helt oppe at bruge 100%. Ved aerobe træninger, der bruger du procentvis 100 til at starte med, og så daler den efter hvor mange minutter du udøver. Ja, træning var eller sådan noget. Ja. Vent hvad minutterne ser. Her ser vi koncentratet af mælkesyre i blodet. Og her er det tid efter hvor hårdt man arbejder, og det er i minutter. Okay, den røde, der kan vi se aktiv restauration, hvor det er jogging. Og i det her tilfælde er det jogging, hvor man efter en hård træning løber med 50-60% derudaf. Og der kan vi se, at den falder markant hurtigere end passiv restauration, hvor man bare sidder derhjemme. Efter 30 minutter, der er du faldet helt ned på 0 ved aktiv restauration, hvor ved passiv restauration, der er du på 15.